Ved Amaliegade skulle efter planen have drejet til højre, men i stedet blev det til et improviseret svinkeærende ind på Amalienborg Slotsplads. Amalienborg består af 4 rokokopalæer fra 1750'erne. Det første palæ, vi møder, er Christian den 8. palæ, som benyttes af kronprins Frederik. Derefter fest- og repræsentationspalæet, som hedder Christian den 7. palæ. Det tredje palæ er Christian den 9. palæ, hvor dronningen og prinsen bor. Til sidst passerer vi Frederik den 7. palæ, beboet af dronning Ingrid. Midt på pladsen er statuen af Frederik den 5. til hest ved at blive restaureret.